Vi har valgt at lave et undervisningsforløb i Kidsvolley i en 5. og 6. klasse. Vores læringsproces er læring i idræt, læring i bevægelse. Grunden til dette, set i forhold til undervisning i folkeskolens mellemtrin, er: på mellemtrinnet er eleverne i den motoriske guldalder og har i forhold til sin alder, nervesystemets udvikling og kropsstørrelse særlige muligheder for at lære kropsligt tekniske færdigheder. I denne periode får også samarbejdet og samspillet mellem eleverne stor betydning. Som teori bag vores opgave og læreprocesserne har vi taget udgangspunkt i Knud Ritteris læringstrekant. Her kommer vi ind på læringens 3 dimensioner. Den indholdsmæssige dimension tager udgangspunkt i læring. Den samspilsmæssige dimension tager udgangspunkt i socialt samvær og samarbejde. Den drivkraftmæssige dimension tager udgangspunkt i vilje og motivation. Vi har valgt at lave et undervisningsforløb for en 5. klasse i Kidsvolley. Kidsvolley er et boldspil, som tilgodeser børns motoriske og fysiske forudsætninger. Spillet er bygget op på 6 forskellige levels. Spillets opbygning i levels giver et godt udgangspunkt for differentiering i undervisningen. Opgaven tager udgangspunkt i de nye forenklede fælles mål. Læringsmålene er opstillet ud fra alsidig idrætsudøvelse efter 5. klassetrin, samt idrætskultur og relationer efter 5. klassetrin. Vi har opstillet nogle krav til eleven efter gennemført undervisningsforløb på mellemtrinnet. Vores 3 læringsmål er: eleverne kan udføre 2 eller flere af volleyslagene, fingerslag, bakkerslag, smash, samt 1 af de 2 serveformer, underhåndsserv, overhåndsserv. Eleverne kan se eget ansvar i og sammen med andre for at få et spil til at fungere. Eleverne kan overholde spilleregler, samt kunne udvise og have forståelse for fair play. Slutmålet for mellemtrinet er at mestre Kidsvolley på level 5. I vores undervisningsforløb inddrager vi de læreprocesser, som vi har valgt at sætte i spil i en undervisningskontekst, set i forhold til de 3 dimensioner i Knud Ritteris model: indhold, drivkraft og samspil. Under hver opvarmning er bolden i centrum. Under fase 1 er træning af fingerslag, bakkerslag og serv i centrum. Under fase 2 gennemgås regler for spil på level 4 til level 5. Under fase 3 sættes spillet i gang med fokus på samspil. Her ses en oversigt over anbefalede level og alder. Her ses en oversigt over Kidsvolley-regler for level 4. Her ses en oversigt over Kidsvolley-regler for level 5. Evaluering af et undervisningsforløb i idræt, Kidsvolley i 5. og 6. klasse. I området alsidig idrætsudøvelse har vi opstillet følgende læringsmål. Eleverne kan udføre 2 eller flere af volleyslagene, samt at huske at rotere efter rotationsprincippet. For at evaluere vores opstillede læringsmål inden for alsidig idrætsudøvelse, vil vi bruge følgende evalueringsværktøjer: video, elevportfolio og feedback. Eleverne skal videofilme hinanden og derefter lægge videoerne ind i elevernes portfolio. Samtidig vil der løbende i undervisningen være en feedback elev imellem, men også lærer-elev. Evaluering af læring i bevægelse er evaluering af kropslige kompetencer og færdigheder. Gennem videooptagelser, billeder og elevens portfolio kan man dokumentere og fastholde de kropslige oplevelser og erfaringer for at synliggøre læringen i forhold til de opstillede læringsmål.
I området idrætskultur og relationer har vi opstillet følgende 2 læringsmål. Eleverne kan se eget ansvar i og sammen med andre at få et spil til at fungere. Eleverne kan overholde spilleregler samt at kunne udvise og have forståelse for fair play. For at evaluere vores opstillede læringsmål inden for idrætskultur og relationer, vil vi gøre brug af følgende evalueringsværktøjer. Undervisningsiagttagelse og timeouts, hvor man kan iagttage undervisningen og se, om den forløber hensigtsmæssigt i forhold til de opstillede læringsmål, men samtidig også gøre brug af lejlighedsvise timeouts for netop at synliggøre elementer i spillet, hvor læringsmålene kommer til udtryk. Vi vil også kigge efter tegn på læring, og vi vil også gøre brug af samtaler, både i plenum, men også individuelle samtaler, hvis dette er hensigtsmæssigt. Evaluering af læring gennem idræt er blandt andet evaluering i værdier og etik, samarbejde, social læring og handlekompetence. Gennem undervisningsiagttagelse, timeouts og samtaler er det hensigten at begrebsliggøre og synliggøre elevernes kommunikative og sociale kompetencer i henhold til de opstillede læringsmål. Vores færdighedsmæssige læringsmål inden for boldspil er at lave et opspil til Smash i volleyball. Vores læringsproces er læring i idræt, læring i bevægelse. Derfor har vi valgt at kigge på selve opspillet til Smash og dele dette op i fokuspunkter. Fokuspunkterne de hedder således: modtagelse i form af bakkerslag, fingerslag som oplæg og Smash. Dette er det første fokuspunkt, modtagelse i form af bakkerslag. Her viser vi en øvelse, hvor man modtager bolden i form af serv over nettet i et bakkerslag. Her viser vi det andet fokuspunkt, fingerslag. Vi viser, hvordan man kan øve det 2 og 2 over for hinanden, hvor man spiller fingerslag til hinanden. Man kan også spille 3 og 3 eller 5 og 5, og på den måde udvikle øvelsen og lave den mere avanceret. Vores tredje fokuspunkt er her sat sammen med de andre fokuspunkter til den fulde udøvelse af opspil til Smash i volleyball. Vores tegn på læring er på niveau 1, modtagelse og aflevering i form af bakkerslag bliver præcise. Niveau 2, sammensætning af de 3 fokuspunkter leder til en udført Smash. Niveau 3, at opspillet bruges i en spilsituation. Når man arbejder med læring i bevægelse, er et af de bedste evalueringsværktøjer videofilming, som giver mulighed for at gengive de udførte bevægelser. Dette gør det lettere at visualisere muligheder for udvikling og forbedring af bevægelserne. Et andet evalueringsværktøj, vi har arbejdet med, er stillbilleder, hvor man kan se vinkler af kropsdele i f.eks. afsæt- og kipbevægelser. Vores færdighedsmæssige læringsmål inden for dans og udtryk er 1. Husk at koordinere sammenhængende bevægelsessekvenser. 2. Følge musikkens rytme og form. 3. Udføre koreografi i rum og retning. Vi har delt læringsprocessen op i 3 fokuspunkter. 1. Indlæring af koreografi uden musik. 2. Indlæring af koreografi til musik. 3. Færdige dansrutiner. Vores tegn på læring på niveau 1 er, at vi kan huske at koordinere de fleste bevægelser i grovform.
Man kan holde rytmen momentvis og finde ind i formen med hjælp af gruppen. Og koreografien er flere steder for krævende til at alle dansere kan følge med. På niveau 2 kan vi udføre bevægelserne i et vist flow med enkelte udfald. Vi kan holde rytmen næsten stabilt hele vejen igennem, og koreografien indeholder flere retningsskift og tydelige valg i forhold til placering i rummet, og koreografien har en sværhedsgrad, hvor alle kan følge med. På niveau 3 kan vi danse sekvensen i en næsten automatiseret udgave med tydelighed i tempovariationer. Vi kan uden problemer holde rytmen og bevæge os ubesværet i forhold til musikkens form. Og koreografien indeholder retningsskift og variationer i forhold til både individuelle og parvise retninger. Koreografien er godt afstemt med dansernes niveau. De evalueringsværktøjer, vi har brugt i vores læringsproces, er feedback og videofilmning. Som baggrundslæsning har vi brugt bogen Idrætsundervisning, en grundbog i idrætsdidaktik og en artikel fra artikeldatabasen En social teori om læring af Etienne Wenger. Vi har brugt Knud Elleris bog Læring til vores teoretiske tilgang til læringsprocesserne inden for læring i bevægelse, såvel som læring gennem idræt. Vi har brugt et billede af Elleris læringstrekant fundet ved hjælp af en Google-søgning. Som inspiration til vores kidsvolleyforløb har vi brugt bogen Idrættens ABC og Dansk Volleyballforbunds hjemmeside volleyball.dk. Vi har brugt Undervisningsministeriets hjemmeside uvm.dk som inspirationskilde til vores evalueringsværktøjer.